Til de 50 millioner. Det er jo en fantastisk donation, der pludselig er faldet i et tørt sted. 50 millioner er rigtig godt, så kan man sige, så er der kun 50 millioner tilbage igen, så i hvert fald så er man oppe at ramme det loft, som Team Danmark ønsker sig. Om de får det må vi se, men nu er vi i hvert fald halvvejs på én gang, og det er lige sig selv en stor ting for dansk loft. Men jeg tænker, at jo bedre forberedt man er til et sportsbegivenhed, uanset om det er OL eller et VM eller EM, jo mindre bliver markedet for det, der hedder for held. Og det vil sige, at vi selvfølgelig bruger held i mange, det bruger alle, det anerkender alle atleter i verden. Men hvis vi er godt forberedt, hvis vi har trænet rigtigt, hvis vi har haft ideelle forberedelsesmuligheder, som netop en donation giver, så kan vi minimere den der marginal, hvor vi satser alt på held. Ikke? Det kan vi jo ikke bare sige, det kan vi ikke sælge noget på ordentligt. Vel? Så på den måde er det, som der bliver sagt, det er alt for tidligt at spå om hvad der skal ske, eller hvor godt det går Danmark i Tokyo 2020. Der var eksempelvis mange medaljetager i Rio, som vi faktisk ikke havde regnet med, men som lige pludselig to skamlede. Og det er sådan nogle ting, vi også skal have med igen, men vi vil selvfølgelig håbe på, at vi kan få dem alle sammen bygget op til, at de føler sig endnu tættere på den skamme.